Klimatilpasning af byrum er jo blevet en meget stor opgave for kommunerne, som rigtig mange har kastet sig ud i på en god måde, og med mange ressourcer og med meget planlægning. Der bliver lavet planer, men der bliver også lavet mange enkeltprojekter. Og mange af de her enkeltprojekter, de vedrører jo i virkeligheden en omdannelse af vores byrum, som vi kender dem. I mange tilfælde så er det rigtig godt, fordi at man så at sige bruger som sagt klimatilpasningen som en motor i virkeligheden for at lave ændringer i byrum, som ikke er særlig gode i forvejen. Og det er jo der, hvor det virkelig giver noget kvalitet. Det man kan sige er, at man skal huske at have beboerne med. Og det er kommunerne faktisk også blevet meget bedre til, end de har været tidligere, tror jeg, rigtig mange steder. Så jeg synes, at mange af projekterne, de tænker jo faktisk både den sociale og den funktionelle og den klimatilpasnings- og den æstetiske vinkel ind sammen. Der, hvor man kan blive lidt bekymret måske, det er, hvis man skal gøre det alle vegne, og man skal gøre det ens alle vegne. Hvis det bliver sådan, at vi så at sige lader klimatilpasningsprojekter løbe ud over det hele. Hvis alle små bygader skal have en lille å løbende i midten. Hvis alle pladser i Danmark skal have et vandbassin og helst også nogle klimabede rundt omkring. Så synes jeg, at vi risikerer, at vi får lavet en meget tidstypisk måde at arbejde med vores byrum på. Som i virkeligheden kan gøre, at når man ser tilbage til den om 10 år, så tænker man, at det var den gang, hvor de synes, at det var enormt vigtigt at lave regnvandshåndtering. Jeg synes, det er vigtigt at tænke i kulturmiljø, og derfor skal man måske tænke i, om det i alle tilfælde er rigtigt, at infrastrukturen, den tekniske infrastruktur, så at sige, skal kunne ses i bybilledet. Fordi det er jo det, der ligger i de her klimatilpasningsprojekter. Det er, i stedet for at grave det hele ned under jorden, så tager vi det op, vi bruger det, vi kan se det, og vi ved også, hvad det er, det handler om. Og det er jo en rigtig god filosofi. Men har vi nogle særlige områder med kulturkvaliteter, som vi gerne vil bevare, jamen så skal man måske i virkeligheden stadigvæk sige, at vi har altså nogle steder, her er det by, og hvis vi har nogle tekniske regnvandsløsninger, så lægger vi dem ned under jorden og behøver ikke at have et regnbed rundt på Ribe Domkirkeplads.